Herinde bor Tyra. Tyra har været i et 8-ugers rehabiliteringsforløb, hvor hun er gået fra at sidde i kørestol til at kunne gå med sin rollator igen. Nu skal vi ind og sætte ind med noget rehabiliterende tilgang, så hun kan få sit funktionsniveau op igen. Hvorfor skulle hun i et rehabiliteringsforløb da? Fordi Tyra fik en blodprop. Men hvad er forskellen på et rehabiliteringsforløb og et relaterende tilgang så? I et rehabiliteringsforløb er man en masse fagpersoner samlet sammen med borgeren, hvor man fælles beslutter, hvordan man skal nå det mål, som borgeren har sagt, at vedkommende gerne vil opnå. I dette tilfælde så er det Tyra, som gerne vil op fra sin kørestol, så hun kunne komme ud og være social igen, være mere selvstændig og derved øge hendes livskvalitet. Med rehabiliterende tilgang så hjælper vi Tyra med at gøre tingene, men så hun egentlig gør det selv. Men det får du så se, når vi kommer ind, og så giver det lidt mere mening. Kom ind! Goddag, Tyra. Goddag, Tyra. Hvordan har du det? Hej, men jeg har det godt. Men det bliver længere med lidt at spise. Er I kommet for at smøre min rugbrødsmad? Vi er kommet for at hjælpe dig med at smøre din mad, Tyra. Men du ved jo, det er vigtigt, at du prøver at gøre det selv. Vil du smøre dem ved køkkenbordet, eller vil du hen og sidde? Jamen, så tror jeg gerne, jeg vil prøve at smøre dem ved køkkenbordet først. Kan du prøve, om du kan rejse dig op fra din lænestol, Tyra? Jeg kan da prøve. Kan en af jer hjælpe jer med at sætte min rollator rigtigt? Så skal jeg nok hjælpe dig med, men du skal huske at låse den. Det er du blevet god til, Tyra. Nå, skal vi gå ud i køkkenet, så du kan få smurt din frokost? Ja, det kan blive dejligt med lidt frokost. Tyra, hvad kan du tænke dig at spise på julebrød? Jeg vil gerne have rullepølse, æg og en ostemad. Okay, så kom du med mig, så finder vi det i køleskabet. Her er et skærebræt, du kan smøre din frokost på, og så finder jeg lige en tallerken til dig. Kunne det være en god idé, hvis man rykkede rundt på tingene, så Tyra selv kunne nå sine ting? Det var et rigtig godt forslag, men måske vi skal snakke med din datter om det, når hun kommer igen. Så kan du selv nå alle de ting, som du bruger til hverdag. Tusind tak. Jeg synes, det er lidt hårdt på benene at stå op, men hvis I vil skrive en seddel til min datter, så kan jeg huske at spørge hende senere. Du må gerne sætte dig på din rollator imens, og så kan min elev også lige skrive en seddel til din datter. Okay, men jeg tror, jeg får svært ved at smøre min mad selv. Vil en af jer ikke godt gøre det? Hvad er det, du synes, der er svært ved at smøre maden? Jeg synes, at kniven er svær at holde på. Jeg ved, at ergoterapeuten har været her med noget bestik, som du har nemmere ved at holde på. Og så skal du huske at blive ved med at bruge det, også selvom dit forløb er slut. Ja, det er rigtigt. Værsgo. Det går da rigtig fint, Tyra. Ja, jeg er næsten færdig. Så kan jeg endelig få noget at spise. Din frokost ser også rigtig fin ud. Så skal du bare ind i stuen igen, så du kan sidde og spise din frokost der. Ja, det kunne være dejligt. Kan I ikke lige gå ind med min mad, så kommer jeg efter jer. Jeg tænker, du skal prøve at gå derind med din mad selv, Tyra. Hvordan skal jeg kunne det, når jeg går med min rollator? Prøv at se her. Du kan sætte din tallerken ned på rollatoren. Så kan du sagtens tage din mad med ind i stuen. Ja, det var smart. Det vil jeg gøre. Kan I så ikke komme ind med et glas saftevand til mig? Det kan jeg tage med ind til dig, Tyra. Jeg tager også lige dine piller med. Her er dit glas med saft, Tyra. Se, her er dit blodfortyndende medicin, Tyra. Det er vigtigt, at du husker at tage det også. Tusind tak. I er så søde. Er der mere, du skal have hjælp til, Tyra? Nej, jeg tror godt, jeg kan klare mig selv nu. Nej, se hvor klodset jeg er. Jeg finder lige noget til at op med. Tyra, jeg finder lige en trøje til dig. Jeg er også så klodset.
Det skal du ikke tænke på, Tyra. Det kan ske for os alle sammen. Jeg har fundet denne trøje til dig. Er du okay med at få den på? Ja, den er fin. Jeg havde næsten glemt, at jeg havde så pæn en trøje. Nej, hold da lige. Kan du lige få den anden trøje af? Kan du prøve, om du kan få dit trøje af selv, Tyra? Jeg kan prøve, men nu gik det jo så godt for mig, da jeg skulle smøre min frokost. Så må ikke jeg også godt kan få min trøje af selv. Det tænker jeg sagtens, du kan. Hjælp, jeg sidder fast. Jeg kan ikke få mine arme ud. Nu skal jeg hjælpe dig, Tyra. Hvis du lige bøjer din højre arm frem, så skal jeg nok trække den henover. Det var godt nok lidt hårdt. Du klarede det næsten helt selv, så det var altså rigtig godt. Her, Tyra, så skal du se, om du kan prøve at få den her trøje på selv. Ja. Jeg prøver. Hvis du starter med at tage dine ærmer ind i ærmerne på trøjen. Ja. Sådan her. Ja, sådan det ser rigtig godt ud. Så skal du bare knappe den selv. Jeg prøver. Det er godt nok lidt hårdt. Ja, men du klarer det rigtig godt, Tyra. Sådan. Det var I gode til. Og du gjorde det jo faktisk selv, Tyra. Ja, jeg kunne godt selv, men nu vil jeg også gerne slappe lidt af i min lænestol. Min datter kommer med aftensmad senere, og så skal vi spise sammen. Det lyder godt nok hyggeligt. Vi er faktisk også færdige nu, så vi skal også videre. Du må hygge dig, Tyra. Og så skal du være stolt af dig selv, for du har nået rigtig langt i din rehabilitering. Mange tak, min ven. I må passe på jer selv, og så håber jeg, vi ses en anden dag. Kan du have det godt, Tyra? Hej hej. Det er vildt, at Tyra har mod på at prøve alle de ting, hun gør. Med den fart, hun har på, der får hun da sit funktionsniveau tilbage på ingen tid. Ja, det er fordi vi sørger for, at hendes behovspyramide er opfyldt. Og så har hun mere mod på nye udfordringer. Ja, det har vi vist lært om i skolen. Maslows behovspyramide. Ja, det er rigtigt. Vi skal lige hurtigt dokumentere, og så skal vi videre til næste borger.